folk ude på gaden, hvor der synes, det er godt. De bruger bare skjold. De er med for helvede. Jamen, jeg stoppede det. Jeg vil næsten sige, jeg har godt nok ikke et lortekamera, men alligevel er det. Det var exciting. Okay, hun er ret god. Prøv lige se hans skjold. Det var selv med skrav. Kasper. Han hedder Kasper. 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 Øj, så er hun totalt nem og sådan nu. Var det det? Nej, jeg tager mange gange.